Hej her er jeg, og jeg er så glad i dag, fordi, i dag, det er vel aften. Ja, her, det er fordi, der kommer en giveaway. Der kommer en giveaway. Okay, det man kan vinde, det er 2 naked paletter, som jeg har fået sponsoreret. Eller som jeg har fået af min moster, som hun kommer med den dag jeg skulle med præmierne. Og så er det dem her, som jeg også har vist i mit hår. De dufter så godt. Så ja, og der er flere forskellige farver. Der er nogle i blå, der er nogle orange, der er nogle i gul, der er nogle i pink, der er alle mulige. Men jeg har købt sådan, at det var blå og orange, for jeg kan rigtig godt lide dem. Det var meningen, jeg selv skulle have haft dem, men jeg synes bare, at jeg vil gerne lave en giveaway, så det kom bare. Nu kommer vi til reglerne. Du skal være 18 år, eller så skal du have tilladelse af din mor eller far. Og du skal være abonnent på min kanal, og du skal like den her video, og du skal ikke bare like videoen, du skal se videoen, ikke? Hør du? Men det gør du garanteret også. Ja, det kommer du til. Og så skal du skrive ned i kommentarerne, at du er med. Men du skal bare skrive OK, eller så skal du skrive OK med. Men du kan også egentlig, det skal du. I skal skrive kommentaren med OK eller OK. En af dem ting. Men I skal også bagefter lige skrive, hvis I kan skrive et skråstreg, så må I meget gerne skrive, hvad for en video I gerne vil have. Og det er det giveawayen går ud på. Men jeg kunne desværre ikke vise naked paletterne. Og ja, så jeg håber bare I har det godt, og jeg håber I gerne vil være med. Men ja, vi ses. Hej hej. Og ja, vinderen, eller jeg har lidt tid. Prøv lige at vente. Jeg skal lige se noget. Okay. Vi har bare lige min kalender. Jeg ved godt, hvad vi siger. Vi siger den... Ja. På mors dag. Søndag den 12. maj. Så mors dag. Og ja, jeg håber selvfølgelig, I vil være med. Men nu er det sidste gang, jeg siger farvel. Det er. Men, hej, vi ses med næste video. Husk nu alt, hvad jeg sagde. Hej. Og prøv lige vent. Jeg skriver en privat besked til jer. Og så skal I sende jeres adresse. Men ja, vi ses. Hej hej.